Blueys hus er et af de mest detaljerede steder i nogen animeret tv-serie lige nu. Og de fleste ser hvert afsnit uden nogensinde at lægge mærke til, hvad der gemmer sig i baggrunden. I dag gennemgår vi alle hemmeligheder, alle skjulte detaljer og alt det, som serien aldrig direkte påpeger om Healer-familiens hjem. Før vi går i gang med de specifikke detaljer, lad os tale om selve Healer-husets indretning. For huset ændrer faktisk sit design alt efter, hvad episoden har brug for. Værelser flytter sig. Vinduer vender i forskellige retninger, og møbler flytter sig rundt uden forklaring. Men der er en standardindretning, som serien bliver ved med at vende tilbage til. Og den bedste måde at se det tydeligt på, er gennem det officielle Healer Tøjhouse, som giver os en ordentlig etage for etage gennemgang af, hvordan huset faktisk er opbygget. Healer-huset er 3 etager højt. I stueetagen har du hovedstuen, det store åbne rum med den orange sofa, trappen i midten og et stort vindue bag sofaen. Det er her, det meste af familiens liv foregår. Går du op på anden sal, bliver det rigtig interessant. Køkkenet og spisestuen er begge heroppe, hvilket faktisk er ret mærkeligt, når man tænker over det, for køkkener er næsten altid i stueetagen i virkeligheden. Men i Healer-huset er hele køkkenet, inklusive skabe, vask og spisebord, placeret på anden sal. Og serien bekræfter faktisk dette i episoden Pizzapiger, hvor vi får et luftfoto af huset, og du kan se præcis, hvor køkkenet er placeret. Og så på øverste etage har du badeværelset og soveværelserne. Så opdelingen er stue nederst, køkken i midten og soveværelser øverst. Usædvanligt, men sådan er Healer-familiens hus. Og når vi taler om designændringer, er Healer-familiens køkken det største eksempel på dette. I de fleste episoder vender vinduet over køkkenvasken ud mod siden af huset. Det er den standardindretning, du ser igen og igen. Men så i episoden Født i går, når Chili står ved køkkenvasken, kigger hun direkte ud i baghaven gennem det samme vindue, baghaveudsigten, som er helt anderledes end i alle andre episoder. Og designet ændrer sig ikke kun mellem episoderne, det ændrer sig også inden for den samme episode. For i Født i går, i begyndelsen vendte køkkenvasken ud mod siden af huset. Men placeringen ændrede sig mellem scenerne, fordi historien krævede, at Chili skulle kigge ud i baghaven på det specifikke tidspunkt. Og animatorerne fik det bare til at fungere stille og roligt, uden at gøre opmærksom på det. Lad os nu tale om legerummet. Har du nogensinde kigget nøje på tæppet på gulvet? Det er designet præcis som en kiwifrugt. Og mens du kigger på legerummet, så tjek billedet på bagvæggen. Det er et kort over Australien, hvor Queensland er fremhævet, den stat, hvor Brisbane ligger. Og hvis du ikke vidste det, så er det i Brisbane, at serien foregår. Det er seriens stille måde at fortælle dig præcis, hvor historien foregår, uden nogensinde at sige det højt. Nu går vi videre til pigernes soveværelse. Ligesom i legerummet er tæppet i deres soveværelse også designet som en frugt. Og denne gang er det formet som en vandmelon. Mellem kiwien i legerummet og vandmelonen i soveværelset har Healer-huset et meget stærkt frugttema. Og tag også et kig på sengene. Blueys seng har et stort B på, fordi hun er den ældste. Bingos har et lille B. Det er en lille, men virkelig sød detalje. Nu skal vi tale om noget, de fleste ikke aner noget om. Bluey har et kæledyr. En fisk. Efter at Chili bad om at få bygget en dam i baghaven, dukkede der op en lille dam, og i den bor en orange fisk, som ser ud til at være Blueys favorit. Og helt ærligt, det er ikke svært at se hvorfor. Fisken har samme farve som Chili og Bingo, hvilket får den til at føles som en del af familien. Den optræder ikke særlig ofte i hovedserien, men du kan tydeligt se den i minisoden ved siden af. Og lad os bevæge os hen mod forsiden af huset, for hvis du kigger på Healers postkasse, kan vi se tallet 2 på den. Så det betyder, at Healer-familien bor på nummer 2 på deres gade, hvilket gør dem til det første hus med et lige nummer, hvilket betyder, at det er meget sandsynligt, at Judah bor på nummer 1, og Luckys familie bor på nummer 3. Men ingen af de ting er blevet bekræftet af serien, men numrene passer perfekt sammen. Lad os gå ind i køkkenet. I hjørnet kan du se salt- og peberbøsser stå på køkkenbordet, og over dem hænger der, hvad der ligner en flætning af hvidløg på væggen. Små detaljer, men de siger meget om Chili som kok. Og i stuen skal du holde øje med en ananasvase. Den ananas er ikke bare en dekoration. Den er en hyldest til Ludo Studio, animationsselskabet, der lavede Bluey.
Ananasen er Ludo Studios symbol. Så hver eneste gang du ser en ananas et sted i Bluey, er det studiet, der stille efterlader deres signatur i serien. Når vi går ind i stuen, så kig på området under fjernsynet. Bandit har en sten der, med aftrykket af en hundepote presset ind i den. Og eftersom Bandit er arkæolog, er det næsten helt sikkert et fossil, det bevarede aftryk af en gammel hund, der trådte i mudder for millioner af år siden. Den står i Healer-familiens stue som almindelig pynt, men det er faktisk et stykke forhistorisk historie. Og lige ved siden af en plantekrukke ligger også det hundeben, som Bandit viste familien efter en af sine arbejdsrejser. Du kan endda få øje på det i mini-episoden Arkæologi, hvis du kigger godt efter. Også i stuen på den ene side af rummet er der et indrammet foto af Chilis far, da han var ung, klædt i en militæruniform. Og på den anden side, nær døren, er der et indrammet kors, som ser ud til at være Victoria-korset, en militærmedalje, der gives til soldater for enestående tapperhed i kamp. Chilis far kæmpede i en krig og modtog en af de højeste udmærkelser, man kan få for det. Og Healer-familien placerede stille og roligt både billedet og medaljen på deres stuevæg, uden at et eneste afsnit nogensinde gjorde opmærksom på det. Ude i baghaven står der et lille træ med iøjnefaldende røde blomster. Det træ kaldes et flamboyant træ, og det er kendt for at have nogle af de mest intense røde blomster blandt alle planter. Bingo svarer faktisk på spørgsmålet om, hvilken slags træ det er i grillafsnittet, men det sker så hurtigt, at de fleste slet ikke lægger mærke til det. Og mens du kigger på baghaven i det samme afsnit, så kig bag en af plantekrukkerne nær toppen af billedet. Der sidder et hvepsebo lige der. Bandit skal virkelig tage sig af det, før en af pigerne finder det. I garagen, som næsten aldrig optræder i serien, gemmer der sig nogle gode detaljer i baggrunden. Der er et surfbræt med et ananas-design på, som vi allerede ved er Ludo Studios symbol. Der er også et landhockey-trofæ, som næsten helt sikkert tilhører Chili, da hun elsker sporten så meget. Og i hjørnet står der en gammel radio, som Bandit tydeligvis aldrig bruger. Garagen optræder kun i et par sekunder i hele serien, men selv i de få sekunder er detaljerne der. I episoden Feer er der et billede af Bingo på væggen, og hvis du kigger godt efter, står Bob Bilby lige ved siden af hende på billedet. Det betyder, at billedet blev taget netop den weekend, hvor Bingo havde skolens maskot med hjem. Huset ændrer sig faktisk og opdateres baseret på, hvad der er sket i tidligere episoder, hvilket er et utroligt detaljeniveau for en animationsserie. Og når vi nu taler om billeder på væggen, er der et, der viser Bandit og Chili, der står foran Taj Mahal. Det billede blev taget før Bluey og Bingo overhovedet blev født. Dengang Bandit og Chili rejste gennem Indien sammen som par. Det er et helt kapitel af deres liv før forældreskabet, som hænger stille på væggen i baggrunden. Og for denne sidste detalje, lad os gå tilbage til køkkenet. I episoden Bingo er der et skab i køkkenet med kridtmærker på siden. Det er højdemålinger. Chili har stille og roligt fulgt med i, hvor høje hendes døtre bliver gennem årene. Sådan som forældre gør i virkeligheden. Det er en lille detalje, der siger alt om, hvilken slags mor Chili er. Og lige ved siden af på væggen er der en tegning, hvor man tydeligt kan se Bluey og hendes kanadiske ven Jean-Luc stå side om side. En påmindelse om, at selv når Jean-Luc ikke er med i episoden, er han stadig en del af Blueys verden. På væggen i hendes køkken, lige der hvor hendes familie kan se den hver eneste dag. Healerhuset er ikke bare en baggrund. Det er en historie, der bliver fortalt en detalje ad gangen. Og som altid ses vi i den næste video.